first one. It. Oh. Det er altså ikke så nemt det her. Fordi man ikke ligge på ryggen, men de skal være på maven. Mm. Ikke meget for det. Kom. What? Yeah, yeah. Come on. Yeah, yeah. Den anden kan, så kan du også. Kom. Opdagede man lige, at der kom mad ud af sprøjtene her. Blev man lidt mere ivrig.